Jeg kan se her, og jeg husker den der store bånd der. Ja. Der har du datidens medier. Der var mulighed for at have 24 forskellige indspilninger samtidig på et tykt bånd, som var 2 tommer bredt. Det kan du se her. Det var så bredt der. Ja. Og det har så kørt forbi her. Tonehoderne, der er selvfølgelig også 24 spalter. Ja. Slettehoved, indspillehoved, afspillehoved. Fantastisk maskine. Amerikaner. Jeg tror, du havde 2. Havde du? Jeg har 2, ja. Du har 2? Ja. Du har det stadigvæk. Ja. Der har så en boks, ikke? Der kan man sådan til lave sangerine, vokaler eller vokaler. andre ting, eller trommer, hvis man skal have den der 70'er trommelyd, sådan helt dødtør, ikke? Og her har du... Og herude har vi så det levende rum. Levende rum, ja. Man kan godt mærke lidt rumklang. Det er meget nemmere at lave en god trommelyd, når det er sådan en lille smule. Ja. Det har en mere naturlig udbredelse. Og så er vi færdige med indspillingen. Ja. Og du er i kontrolrummet. Det er bag vinduet. Ja. Jeg skal ud og kigge. Du har så mange mixer her. Ja, men det er fordi, jeg er begyndt at samle programmet. Jeg skal lige bare vise en stor Sony mixer. Men jeg har jo også heromme alle instrumenterne, du var inde. Ja. Det her er jo et fantastisk setup. Det er helt autentisk fra midten af 60'erne. Midt af 60'erne? Ja, det var simpelthen datidens sublime bassystem. Altså bassisten, du ved ikke. Det lyder fantastisk godt. Og det er bare op med lortet. Og så sent som i går, der sad jeg og mixede på en live-koncert med TNT, et norsk heavy band, og jeg kunne ikke høre bassen. Bassen, den forsvinder. Det kender du godt, når man ser mixer. Bassen, hvor er bassen? Så kører du signalet igen der? Så satte jeg den over i den der, og indspillede den på et andet spor. Du har indspillet? Der var bassen. Ja. Fantastisk, ikke? Og du har Orange, kan jeg sige der? Ja, det bruger jeg nu ikke så tit. Det er Frederiks. Nå, Frederiks. Ja. Og der er nogle, det er jo fra 60'erne, Fender Twin. Yeah. Det er en Fender fra 58, en Bassman. Og det er en britisk Vox fra sidste 60'erne, ikke? Ja. Jo, vi har sgu det hele. Jeg håber på en anden bulgarsband vil komme og indspille, når de ser videoen nede. Og her, det var faktisk en lokal musiker, som var ude at fiske. Jeg tror, han var lidt... Preben Grønkjær hed han. Jeg er ikke sikker, du kender ham. Nej. En af de gamle drenge. Men så har han jo nok fået lidt af den der. Så han kommer ud i åen, og så kommer vandet ind i vadersen. Og så kommer han ikke ud af åen. Og så drukner han. Nej. Og så er det hans søn, han sælger hans ting. Og den der var en af dem. Ja. Fantastisk sjov. Hvad er det for noget? Levin. Det er svensk. Ja. Og se, her er en mand til, bare uden strøm. Bare uden strøm, ja. Det er så en rigtig sigøjnerguitar. Shak, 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 siger det. Ja, og alt muligt andet. Ja, du har mange mærkelige guitarer her hængende. Ja. Og så kommer de kælde her. Så kommer vi ind her, ja. Wow. Ja. Vi kan godt lige gå den der igen, fordi det er faktisk... I dag er det jo sådan, du ved, mange, der arbejder med musik, de er in the box, som vi siger. Ja, i computeren det hele. Ja. Det hele er simuleret inde i computeren, og så videre. Du kender det. Ja. Men jeg har jo alle de rigtige ting. Så jeg går ud af the box, og starter med i min masterkæde og kører ind i den fætter her. Det er en Aphex Aural Exciter. Med til at lave den lyd, vi kender fra Earth, Wind and Fire. De gamle ting. Ja. Det er helt lækre, sprøde, transiente, der bare siger... Det kan det. Det er noget af det første leksikon fra 71 eller deromkring. 71? Ja, wow. Ja. Og her har vi, og det er faktisk noget sjovt, fordi de to der, det er NTP-kompressoren, som har en fantastisk musikalsk god lyd. Men
jeg kom i kontakt med en, der har arbejdet med at lave dem på fabrikken dengang. Ja. Og det er nogle af de sidste, der vil laves, så det kan du kalde new old stock. De har aldrig været brugt. Så, og du bruger dem stadigvæk, ikke? Ja, jo, nu bruger jeg dem. Ja, men der du har fortæller jeg det? Ja. Fordi alle andre fra den tid, de er slidt i kontakterne. Guldet er væk. Men ikke her, for det har aldrig været brugt. Det er et stort hit. Så er der lidt forskellige mere leksikon. De lyder fantastisk, de gamle. Så er der lidt TC der. Den husker jeg. M5 5000. Den husker jeg. Der sidder 3 reverbs i korten. Ja. Den. Og så er der den her Marshall analog delay. Lidt sjov ting og en fransk oral exciter. Den er bare god. Ja. Og her er mit eget design på Neumann mikrofonforstærker. Fantastisk. Jeg bruger aldrig andet. 8 kanaler. Du kan selv se, hvordan betjeningerne de ligger yderst fornuftigt med at ramme de forskellige games. Ikke? Og når vi så når ned her, så går det hele ud af den her, som er en analog styreenhed, hvor du kan have 6 kompressorer på, så du kan lave multiband kompression. Men med analog. Og den lyder fantastisk godt. Der sidder en limiter bygget ind i den, som sidder til sidst, når det hele er samlet der. Skal bare sådan lige væk en lille smule. Så er det. Ja. Og så her har vi noget Egg-Miller EQ. Passiv EQ lyder fantastisk godt. Og til sidst. EQ, og så lidt reverb der. Den er godt nok stor, den der ja, det er unit. Det er rigtig godt. Og herude bagved, der sidder så alle de der interfaces, som gør, at alle de apparater kan komme ind. Det er jo helt fabelstårende efterhånden. Den er godt nok stor. Ja. Men det er jo fedt at have alle ting op at køre. Og herover er de helt store lexicon reverbs. Ja. Det er jo det bedste, der nogensinde har lavet. Da den kom i 79-81, der tog de 125.000 danske kroner for den der. Det var næsten et trus, jo. På det tidspunkt. Ja, jamen det var helt ude. Har du reach, jo. Ja, så har du lidt reparationer her. Ja, så kan jeg lige... Det skal lave sine kabel. Ja. Ved du, jeg samler meget på de her gamle ting. Ja, her er så en forstærker. NTP, det er sådan noget equalizer og sådan noget. Det, der er så fantastisk ved det gamle, det er, hvis du bare sætter noget ind i og tager det ud, så er der sket noget. Og du har egentlig ikke gjort noget særligt. Men det kommer bare.